Jeg er blevet mobbet i alle skoleårene. I starten var det ikke så slemt, men det blev meget værre. Mit hjerte var tungt, og det føltes som om, at jeg var helt alene i verden hver eneste dag. Her er min historie. Jeg sad helt alene hver eneste dag. Det var sjovt nok i starten, men det blev lidt kedeligt. Når der endelig kom nogen, var det for at sige: din syge røvkælling! Der er det lidt klamme Lort! kælling. Din røvkælling! Jeg blev rigtig ked af det. Da jeg blev større, begyndte jeg at kotte. Hver dag, når jeg kom hjem, sad jeg i min seng og græd. En dag blev det for meget, så jeg tog min mors hovedpinepiller og gik hen på legepladsen igen. Og spiste dem og faldt om. Jeg ringer til hospitalet. Så. Hej. Hej. Hej.